Hey, Thomas. Hvad er der i vejen? Jeg har prøvet på at adoptere et barn i 12 år. Hvad for noget? Det kan jeg ikke. Hvorfor? Fordi du er bøsse? Ja, åbenbart. Er du sikker på, at det er en god idé, det her? Nej, men nu er vi her jo ligesom, det er lidt sent at bare ud, ikke? Maria! Tem pai não. Hvad? Tem problema? Vi vil tage 100.000 for det der hus der og skønhedssalon, og vi vil have pengene på forhånd. Ingen problemer. Não, peraí. Thomas, de tager godt på det. Casa, salão, dinheiro. Ingen problemer. You and this girl, you have to sign this child's birth certificate stating you as the father. Eu quero que ela se chame Rosa. Som en lille rose. Prøv at se, hvor smuk hun er. Det må være, fordi hun har haft en rigtig flot far, tror du ikke? Du har ikke fået de der papirer underskrevet, ikke? Oh my God. Obrigada, Thomas. Esse é o melhor presente que eu já ganhei. Eu sei o que você precisa. Det er kraftedme løgn, Thomas. Det gør du bare ikke. Jo, en lille smule. Hvad er det noget med, at hun knatter dig i numsen? Ved du hvad, hold op med det. Hold op med det. Bare forstå, jeg synes bare, det er rart. Jeg har det rart lige nu. Lad være med at sige, at jeg ikke er advaret. Precisamos assinar os papéis. Então, vamos a uma família. Eu sei os papéis. Sem pressa, sem Nu er pressa. du blevet forelsket i en sort, alkoholiseret kvinde fra slummen. Jeg tror ikke rigtig, du forstår vores forhold. Eu sinto muito. Eu não quero ouvir uma palavra sua. Então você é o gringo que tá querendo roubar meu filho. É que a gente era uma família. Eu não achei que era só um negócio. É um negócio. Eu paguei pela roça, porra.